Sådan der. Så skal jeg så officielt igen nu med video, med optagelse, byde velkommen til 1. december, som en vaskeægte kalendergave til dagens inspirationswebinar, som har titlen Forstyr på GDPR og Masterdata i CM. Og jeg byder velkommen på vegne af Christian for Bisnode og Anders for Sideshop. Og jeg selv hedder Pernille og repræsenterer SuperOffice, hvor jeg til daglig er direktør. Jeg skal sige, at jeg kommer til at slukke min video nu, og det gør jeg, fordi der er voldsom spidsbelastning på vores hjemmearbejdskontorsystem i dag. Så for at undgå, at jeg kommer til lidt i det, så tager jeg altså høfligt min video væk nu, men det er altså kvalitetsmæssigt hensyn. Sådan der. I kan heldigvis stadig sagtens hører mig. Dagens agenda, den ser sådan her ud. Jeg vil først forsøge at sætte dagens emne ind i en SuperOffice CM sammenhæng, og derefter så giver jeg stafetten videre til Christian fra Bisnode, som kommer ind på, hvad det vil sige at være en datadrevet virksomhed. Vigtigheden af, at datakvaliteten i driften i ens virksomhed er på plads, og at der kun bør findes et datasæt, man kan sige én sandhed i form af masterdata. Så kommer jeg lige hurtigt smut tilbage og fortæller om, at der er en god grund til at have den her masterdata i sit CM-system, da det er det kundevendte system, og hvordan CM kan hjælpe med sikkerheden og processerne omkring persondata-håndtering. Så kommer Anders fra Sideshop ind på, hvordan man så kan integrere sit CM, der hvor kundedata ligger, og sit ERP-system, og hele tiden sikre, at det her ene datasæt er kontinuerligt opdateret. Bisnode og Sideshop, de er to af vores væsentlige softwareparter i vores SuperOffice App Store, og det er jo her, vi har en række, kan man sige, datadrevne applikationer, stiller til rådighed for vores system, for at berige CM-systemet med yderligere relevant data, som gør, at man så hurtigere, lettere og bedre kan træffe relevante beslutninger. Så med det, den indledning, byder så velkommen til mig selv, og vil blot starte med at konstatere noget, som vi alle sammen ved, nemlig at mængden af data, den bare stiger og stiger. Det er ikke nogen overraskelse, men en afledet naturlig effekt af det er, at krav til sikkerhed, datadisciplin og datakvalitet til med stiger. Og med corona, med geografiske adskilte arbejdspladser, så kan både sikkerhed, datadisciplin og datakvalitet faktisk godt blive udfordret yderligere. Derfor er det måske vigtigere end nogensinde, at I kan stole på jeres data, og jeres data er valide og relevante. Vigtigt, at I har en konkret strategi for data, det vil sige, at I forholder jer til, hvordan opsamler vi data, hvordan opdaterer vi data, og i det hele taget udnytter al den værdi, der ligger i den data, I opsamler om kunderne. Så det, data er på en eller anden måde gået hen og blevet synonym med vækst. Og skal jeres virksomhed vækste, jamen så handler det om at få sat strøm på kunderejsen, som der står her. Få sat strøm på de datakontaktpunkter, som der er igennem hele kunderejsen, illustreret ved de her animerede bokse her. Hele vejen igennem kunderejsen, så foregår der jo kommunikation mellem jer og jeres potentielle eller eksisterende kunder. Og den kommunikation, den data, den skal vi have sat strøm på, så den efterfølgende kan automatiseres. Fordi hvis man vil være en datadrevet virksomhed i dag, så bliver du nødt til at styre på din data igennem hele denne her kunderejse fra lead til kunde. Og derfor vil jeg bare lige bruge et par enkelte minutter og lige tale jer igennem kunderejsen. Den består af en række kontaktpunkter, dem ser I her. Det er punkter, hvor der sker en udveksling. Jeg skal lige have min laserpen frem, sådan her. Det er punkter, hvor der sker en udveksling, enten envejs eller tovejs, af noget viden, af noget input, af noget respons, af nogle holdninger og nogle ønsker. Og den udveksling, den starter faktisk allerede her med, at jeres kunder ikke ved, at de er markedet efter produkter og ydelser fra jer, indtil de bliver mål for en eller anden bannerannoncering. Det kan være, at I kører noget IP-targeting, eller det kan være, at de støder på en blog, en artikel eller en video via de sociale medier, hvor I nu engang er, eller det kan være via et lead-scoring-forløb. For eksempel efter, at Bisnode har vasket data og gjort data klar til en kampagne. Det vil sige, at når de her prospects de går ind i den aktive evalueringsfase, så er det ikke kun meget oplyst om, hvem der kan opfylde deres behov, men faktisk også om, hvordan. Fordi de har haft et enormt højt
vidensudveksling eller vidensindhentning. Og den viden, den bliver så yderligere forfinet. Det kan være gennem diverse webforms, hvor de henter yderligere materiale, eller en chatfunktion på jeres hjemmeside, hvor de bliver yderligere informeret af en agent. Og hvis de har konkluderet alt det, de har hørt indtil videre, det rent faktisk adresserer deres behov, jamen så går de jo ind i en købstilbudsfase, hvor I bruger skabeloner eller måske nogle salgsguide. I digitaliserer data til en hurtig og professionel tilbudsgenerering og opfølgning. I indgår en aftale, og data udveksles automatisk med et ERP-system. Så begynder kunden hernede at opleve, hvordan er det så at være kunde i jeres butik. De bliver måske en del af et automatisk onboarding-program. De har måske adgang til en kundeportal, hvor de kan logge sig på og selv se alt om deres engagement med jer. Og pointen er, at hvis den her samlede oplevelse fra at være out of market og hele vejen rundt i møllen her, til man lader sig betjene selv på jeres kundeportal, hvis den oplevelse er tilpas positiv, man kan måske endda sige, at den er blevet sådan lidt wow-agtig, fordi I har sat strøm på alle de processer, der kan sættes strøm på i hele den her rejse, og dermed agerer langt mere professionelt og målrettet, jamen så udvikler de jo en loyalitet over for jeres produkter og ydelser. Det vil vi rigtig gerne, fordi det er væsentligt billigere og lettere at sælge til eksisterende kunder, end det er hele tiden at hente net nye kunder ind i sin butik. Og SuperOffice er lige præcis den 360-graders platform, der kan det, fordi vi mener at tage udgangspunkt i, at det at have styr på data hele vejen igennem kunderejsen, hele vejen i denne her kundeoplevelse, det er en absolut nødvendig konkurrenceparameter i moderne salg. Og hermed så er der så lagt op til Christian. Christian han vil så fortælle lidt om, hvordan kan vi bruge den her data til at finde leads og til at kvalificere leads og i det hele taget arbejde langt mere datadrevet med udgangspunkt i et datasæt, der lever og vedligeholdes inde i CRM-systemet. Så med de ord, så skal Christian lige have lov til at få overdraget depeschen og presenter rights, og det har han nu, kan jeg se. Jamen, jeg siger mange tak, Pernille, for denne fine overdragelse, og tak, fordi jeg må komme her og snakke i dag. Jeg skal snakke lidt om masterdata og om Bisnode og hvem vi er, og så videre, så jeg synes bare, vi skal kaste os ud i det. Meget hurtigt omkring, hvem jeg er, så hvis I sidder og tænker på, kan vide, hvad han er for en fyr, ham der sidder og snakker. Mit navn er Christian Elkær, og jeg har arbejdet i Bisnode de seneste 3 år, og jeg arbejder, min rolle hedder Subject Matter Expert, men man kan kalde det sådan en rådgivende rolle, hvor jeg understøtter vores eksisterende kunder eller mulige kunder i at finde den løsning, der kan hjælpe dem. Og det er hovedsageligt løsninger, der kan hjælpe med at automatisere processer inden for eksempel masterdata, men også automatiske kreditbeslutningsprocesser og det vi kalder compliance, det vil jeg også komme lidt ind på. Jeg er uddannet fra CBS inden for regnskab og revision og har også tidligere arbejdet i kreditforsikringsverdenen og også i en del år i bank, hvor jeg blandt andet var med til at rulle SAP ud i nogle forskellige afdelinger og være med til at se, hvordan data, der lever i Excel-ark, hvordan det kan give værdi, at man begynder at arbejde lidt mere smart med data. Så det har jeg også prøvet. Masterdata. Ja, og hvad er masterdata egentlig for en størrelse? Det vi ser, det er jo, at masterdata det bliver mere og mere vigtigt. Det er noget, man taler mere og mere om ude i forretningslivet. Og jeg synes egentlig, det var meget sjovt at tage med den her, fordi det er ret interessant, at det her, det er så, hvis vi ser den nederste sætning her, 60% af alle ledere i dag træffer deres beslutninger baseret på deres mavefornemmelse. Og prøv lige at tænke over det en gang. Hvad vil det egentlig sige? Jamen, det vil sige, at det kan være salgschefer, der mener, at det er lige præcis denne her kundegruppe, det er dem, vi skal målrette vores marketing mod, fordi jeg har en fornemmelse af, at det er dem, der er vores bedste kunder. Eller det kan være, det er lige præcis den her virksomhed, der er vores største kunde.
men måske har man egentlig ikke indsigten. Det kan være, at man har fire kunder, der faktisk hører ind under den samme koncern, som samlet set laver et større salg end den ene kunde. Og det er bare sådan, jeg synes, det er interessant, fordi selvom det er så højt på agendaen lige nu, så er det stadigvæk rigtig meget at gøre inden for det her område. At arbejde med data og begynde at bruge data til at træffe sine beslutninger og ikke sin egen mavefornemmelse, selvom den også nogle gange kan være rigtig god. Hos Bisno, der ser vi i øjeblikket tre overordnede megatrends, som vi kalder dem. Og det er faktisk det, vi bruger som pejlemærker for, hvor vi gerne vil flytte vores forretning hen. Og de her megatrends, jamen det er først og fremmest digital automatisering. Og hvad vil det sige? Jamen det vil sige, at vi ser, at flere og flere virksomheder har fået øjnene op for at automatisere processer. Og hvordan skal man automatisere processer? Der hvor vi kan hjælpe, jamen det er jo ved at hjælpe med at få adgang til data, der kan bruges til at træffe nogle af de her beslutninger automatisk, frem for at sidde manuelt og gøre det. Så ser vi overordnet set også, at compliance, altså der kommer mere og mere regulering. Det kan være GDPR for eksempel, men det kan også være hvidvasklovgivning, det kan være eksport, at man skal være mere, nogle typer eksportvirksomheder skal være mere opmærksomme på, at når de eksporterer deres varer, kan den vare blive brugt til noget andet end dens egentlige formål, og skal være opmærksomme på det. Så der kommer mere og mere regulering, og det, til det formål kan man også bruge data til at afhjælpe og til at sikre, at man lever op til de her lovkrav, der kommer. Og så den sidste del, som er, at vi ser, at hvis du skal blive ved med at vækste din forretning, så er du nødt til at blive mere digital i den måde, du arbejder på. Du er nødt til at arbejde smartere. Det kan være at bruge AI, det kan være at bruge machine learning til at træffe de rigtige beslutninger. Man kan sige et eksempel på Bisno, hvor vi går denne her vej, jamen det er, at vi har opkøbt et af de førende selskaber i verden inden for indsamling af ustruktureret data. Hvad vil det sige? Hvad er ustruktureret data? Men ustruktureret data, det er data, vi kan gå ud og hente på internettet. Det kan være for eksempel Facebook-informationer. Det kan være informationer på LinkedIn. Informationer fra virksomheders hjemmesider. Og hvis man kan begynde at tage det ustrukturerede data og bruge det sammen med strukturerede data, såsom adresse og regnskaber osv., så begynder man at kunne tage endnu smartere beslutninger. Så det er ligesom den her verden, vi arbejder i, og som vi gerne vil drive vores forretning hen imod, det er de her tre pejlemærker lige i øjeblikket. Og hvem er Bisnode så? Jamen Bisnode, vi er et smart dataselskab, kalder vi os. Vi ligger i 19 lande og har hovedsæde i Stockholm i Sverige. Og vi kan se på det her kort, det er de 19 lande, der er markeret med grønt. Vi kalder os selv dataejere, det vil sige, at vi i hvert land er lokale repræsenteret, hvor vi direkte koblet op med de officielle kilder i hvert land. Det vil sige, at vi sidder og har direkte opkobling, så et eksempel kunne være i Danmark, kunne være Erhvervs- og Selskabsstyrelsen. Når de opdaterer informationer på selskaber for eksempel, jamen så hiver vi det information ind i vores database og kan præsentere det for vores kunder dagen efter, så vi er dagligt opdateret på data. Så kan I se, der står Dun & Bradstreet på den her slide. Og det er egentlig et partnerskab, vi har været i rigtig, rigtig mange år. Så det vil sige, at i de her 19 lande, hvor vi indsamler data, der tager vi det data, og så føder vi det ind til en fælles database, som vi har med det her selskab, der hedder Dun & Bradstreet, som er i resten af verden. Det vil faktisk sige, at vi har adgang til mere end 400 millioner selskaber worldwide, og som vi kan gøre den her data tilgængelig for vores kunder. Det vil sige, at vi har faktisk global dækning data. Og det skal så lige siges, at Dun & Bradstreet her for nyligt blev offentliggjort, at de har opkøbt Bisnode, og vi forventer, at salget bliver godkendt af konkurrencemyndighederne her i starten af januar, så der kommer Bisnode nok formentlig til at hedde Dun & Bradstreet. Og det er en god ting.
Og hvordan arbejder vi så med data? Jamen det vi gør, det er, at når vi indhenter data, når et selskab oprettes, jamen så tildeler vi det et unikt, vi kalder det et fingerprint, men et unikt ID, som hedder dødsnummer, som er et nicifret ID, som alle legale enheder bliver tildelt, når de bliver født. Og det her ID, det dør simpelthen også med de her selskaber. Så det vil sige, at det kan ikke vandre fra selskab til selskab. Så man kan sige, at det er lidt et unikt ID, ligesom et CVR-nummer er det i Danmark. Men det her ID, det er så faktisk helt ned på filialniveau. Så alle filialer har deres eget unikke dødsnummer. Og det, der så er lidt ekstra unikt, det er jo, at man gør det her på samme måde i hele verden. Det vil sige, at vi har den samme måde at identificere og verificere virksomheder på tværs af grænser i hele verden. Og som I kan se herude til højre, så er det faktisk et ret anerkendt måde at identificere virksomheder, fordi blandt andet den amerikanske stat bruger det, og hvis du skal oprette sit amerikanske register, så skal du have et DUNS-nummer, og størstedelen af alle de store finansielle institutter benytter sig også af DUNS-nummer osv. Men DUNS-nummer er ikke bare et nummer, du kan få tildelt som virksomhed. Du skal faktisk leve op til en masse kvalitetskrav. Så det er også en af de ting, vi gør. Det er, at vi sikrer kvaliteten af det data, vi får ind, så vi er sikre på, at det også er korrekt, det vi kan tilbyde til vores kunder. Så der er sådan en hel proces, som kvalitetsproces, som skal gennemgås, før virksomheder kan få tildelt det her unikke ID. Og her der er sådan lidt omkring, hvad er det egentlig for en metodik, vi benytter, når vi opretter for eksempel selskaber i vores portefølje. Og det er, at man ligesom indhenter data fra en masse forskellige kilder, som jeg vil komme ind på lige om lidt. Og når det data så er identificeret, så går den her DUNS-proces i gang, hvor vi skal kvalitetssikre, at det her, det er nu også det her selskab. Og når vi ligesom har sagt, det her, det tror vi på, det er det rigtige selskab, vi har tildelt det DUNS-nummer, så begynder berigelsen, så begynder vi at kunne identificere ejerskab for eksempel. Det vil sige, hvem er egentlig ejeren af det her selskab? Det kan være, det er et selskab i Sverige. Så laver man det link. Så kan det være, at man kigger på selskabet i Sverige. Hvem er egentlig det her? Om det er et selskab i Luxembourg. Og på den måde, så skaber vi de her familietræer på tværs af grænser i hele verden også. Og når man så har de her data, så begynder man at kunne berige med endnu mere data. Det kunne være regnskabsinformationer. Det kunne være nogle af de her prædikative scoremodeller, vi har for kreditvurdering. Men også for eksempel, hvor godt et lead kan det være, og så videre, og så videre. Og så den sidste, som I kan se her, så data, det er jo ikke stationært. Det er ikke noget, som man får ind, og så er det bare sådan, det forholder sig. For som I kan se, der er der faktisk 375 dataelementer, som bliver opdateret på daglig basis globalt set. Så der sker rigtig meget med data hele tiden. Og hvad er det så for nogle kilder, vi benytter os af? Jamen sådan helt overordnet set, jamen så er det jo offentlige registre. Det er artikler, nyheder, det er regnskaber, vi tager vores informationer fra. Vi laver faktisk telefoninterviews. Det er konkursregistre osv. osv. Så alle de offentlige registre, vi kan få fingrene i, der samler vi data ind og gør det tilgængeligt for vores kunder. Og hvis vi så skal prøve at blive lidt mere specifikke på for eksempel Danmark, hvad er det så for noget data i Danmark, vi eksempelvis indhenter? Fordi det her, det er bare et eksempel. Jamen så er det jo sådan noget, som er selvfølgelig standardinformationer, som navn og adresse, IP-kode og så videre, ejerskab. Så er der finansielle informationer som regnskaber. Det kunne være informationer omkring bank. Hvilken bank benytter man? Hvilken revisor har man benyttet? Tinglysningsinformationer. Det kan også være mere sådan noget landbrugsdata, står der compliance data, det er jo sådan noget som politisk eksponerede personer og sanktionslister, det kan være ejendomsdata, bildata, osv. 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 I kan jo se nogle af alle de her kilder, vi har, blandt andet bare i Danmark, som vi indhenter fra. Så vi indhenter fra rigtig mange kilder, og det her, alle de kilder, I ser her, det er det, vi kalder struktureret data. Altså data, man kan tage fra strukturerede kilder og databaser. Ja.
Og hvad er det så, vi laver i BizNode? Hvorfor er det, vores kunder de kontakter os og siger, kan vi har brug for jeres hjælp, eller kan I hjælpe os med et eller andet problem? Jamen typisk, så starter det med, at der er en kunde, der tager fat i os og siger, for eksempel, hende har brug for at finde nogle nye leads. De har brug for at finde nogle nye kunder. Kan I hjælpe os med det? Det kan også være, at vi har brug for at få kreditvurderet vores kunder, når de kommer ind i butik. Kan I hjælpe os med det, så vi ikke får så mange tab på vores kunder? Det kan også være, at man er underlagt nogle regulative krav, der gør, at man skal begynde at undersøge nogle ting omkring ens kunder, før man kan lave forretning med dem. Det kunne være hvidvask. Det kunne også være det her eksportkontrol, jeg snakker om, hvor virksomheder skal være sikre på, at de kunder, de sælger deres varer til, ikke har tænkt sig at bruge dem til andre formål, end det, som er varens rigtige formål. Det kunne være for eksempel kemikalievirksomheder, som sælger nogle kemikalier, der også kan blive benyttet til at, hvad ved jeg, lave bomber ud af, eller hvad det kan være. Og så ser vi også, at flere og flere virksomheder faktisk bliver påkrævet af deres finansielle partner, altså deres banker for eksempel, at de skal tjekke nogle af de her ting for at kunne have en kreditfacilitet i banken. Så typisk så er det de her ting, vores kunder gerne vil have hjælp til, og typisk vil de gerne have hjælp til at automatisere de her processer, og på den måde være mere datadrevet. Og så har jeg tænkt mig ligesom at sige, okay, men hvordan laver man en god proces for det her? Hvordan kan vi gøre det for jer? Og der er svaret altså typisk masterdata, fordi det er der, det hele starter. Og når vi snakker masterdata, så bliver vi nødt til altid at gå et skridt tilbage og sige til kunden, jamen hvordan ser jeres data egentlig ud i dag? Fordi vi kan godt lave nogle kreditbeslutninger, men hvis de data, I sender ind i kreditbeslutningsmotoren, de er forkerte, så får I også en kreditvurdering på den forkerte virksomhed eller person, for eksempelvis. Eller hvis de data, I har i et system, som vi bygger vores lead-genereringsmotor op omkring, at det ikke er korrekt, jamen så bliver det også rigtig dårlige leads. Så som man siger, shit in, shit out. Så vi skal altid tilbage, et skridt tilbage, og så snakke lidt omkring kundens egen datakvalitet. Hvordan ser den ud? Har I godt styr på jeres egen data? Og der er typisk svaret, at ja, vi har ret god styr på vores data. Vi har ret gode processer for, hvordan vi opretter vores data. Men faktum er, at hvis vi kigger på generelt på vores kunder, og vi får deres data og skal kigge på kvaliteten af det, så kan vi som typisk kun identificere 75% af den data, vi får, igennem en automatisk match. Det vil sige, at vi kører deres data igennem, navn, adresse, så videre, alt det data, vi kan få, igennem vores automatiske maskine, som tjekker det op imod vores data, som jo er baseret på officielle registre. Og så prøver vi, om vi kan finde det på baggrund af det data, vi har. Der kan vi typisk kun finde 75%. Så er der 25% tilbage, og der kan vi typisk via vores manuelle match, altså vi har nogle personer, der er meget dygtige, der sidder via nogle specielle værktøjer, kan de sidde og identificere en stor del af de sidste. Men der vil altid være en del, vi ikke kan finde. Hvis vi så tager de 75%, vi kan identificere, så vil typisk 20% af hele den portefølje, det vil være dubletter. Det vil sige, det er altså den samme virksomhed, der er oprettet flere gange. Det kan der være gode årsager til. Det kan være transportvirksomheder, som har deres kunder oprettet flere gange, fordi de har forskellige leveringsadresser. Det kan der være gode grunde til. Men det kan også være på grund af, at måden, man ligesom opretter selskaber på, så har man lige kaldt dem et kaldenavn, eller brugt forskellige adresser osv. Vi ser også, at det ikke er unormalt, at 8-10% af dem, vi identificerer, de faktisk ikke længere er aktive selskaber. Altså det er selskaber, der er lukket ned, gået konkurs osv. En anden ting, der jeg synes personligt er meget interessant, det er, at typisk så dem, vi kan identificere, der er 30-40% af dem, de indgår i en større koncern. Det er jo nogle af de data, vi kan hjælpe med at berige med, ligesom at sige, det her det er din kunde i den her koncern. Men den er faktisk, den er del af den her store koncern, hvor du har tre andre kunder også.
Så det kan give nogle nye indsigter. Det kan også, ud fra sådan et rent marketingsformål, så kan det give nogle indsigter til måske, hvis man har to kunder i den samme koncern, som er rigtig gode kunder, man tjener gode penge på, hvorfor så ikke prøve at ramme nogle af de andre, frem for at gå ud og prøve at finde en helt tredje virksomhed, så bruge de informationer, man har. Og så ser vi også typisk, at der kan være ret stor andel, altså 15% af de virksomheder, vi identificerer, deres adresser simpelthen ikke korrekte i systemet. Så det er nogle af de ting, som vi ser på vores kunder, og det her det er simpelthen helt generelt, det vil sige, det er generelt for alle vores kunder, så vi har kunder, hvor det ser meget værre ud, og vi har kunder, hvor det er bedre. Men det her, det er sådan det generelle billede, vi ser. Så for at man kan starte et masterdataprojekt, for at man kan starte med at blive mere datadrevet, automatisere processer, så er vi altid nødt til at kigge ind i kundens eksisterende data, få det vasket, få det gjort korrekt, så man har noget et korrekt datasæt at arbejde ud fra. Og når man så har det, så kommer typisk denne her snak om, hvor skal data fødes henne? Hvor skal data fødes? Og det prøver vi ikke at gøre os til dommere om, fordi det kan der være mange gode grunde til, at man gerne vil gøre det ene eller det andet sted. Men det, vi prøver i talesæt over for vores kunder, det er det øverste, der står på det her slide, nemlig one source of truth, som er enormt vigtigt. Få overvej at få oprettet et sted, hvor data fødes, og det er der, at det vil være den absolutte sandhed, og det er her, data skal flyde ud til andre systemer. Om det så skal være i ERP, eller om det skal være i CRM, eller om det skal være i et leverandørsystem, det vil vi ikke gøre os til dommer over, men det vi dog ser, det er jo, at størstedelen af vores kunder, de vælger at integrere til CRM, og det er der mange gode grunde til at gøre. Det er typisk, fordi man gerne vil have et sted, hvor man også kan oprette sine prospects, så det data også er korrekt, og man vil typisk ikke have kan du sige, prospects og så videre liggende i sit ERP-system, der skal man gerne kun være kunder og kundedata. Så derfor så ser vi typisk, at vores kunder vælger at integrere eller at have deres masterdata i deres CRM-system. Jeg kan ikke i tale sætte det nok, at hvor vigtigt det er, at man ligesom har et sted, hvor data fødes, fordi begynder man at sige, okay, vi opretter noget i CRM, så har vi nogle andre, der er oprettet i ERP, og så i øvrigt vores leverandører, dem vil vi gerne oprette i et tredje system, så er det, at vi begynder at få dubletter, og vi ikke begynder at bruge det data, vi har på tværs af afdelinger og på tværs af systemer, og få de synergier, det giver, og have det samme data at arbejde ud fra. Så begynder man også altid at snakke med kunden om, hvordan kan vi egentlig modtage det her data? Hvordan kan vi få data ind i vores systemer? Det kan man få på mange forskellige måder. Man kan få det som en simpel batch-leverance, det vil sige, at vores kunder sender en fil til os, og siger, at vi vil gerne have adresser og regnskabsinformationer på alle de her virksomheder. Så får vi den fil, så matcher vi den i vores matchcenter, finder domsnummer på dem sammen, og så kan vi berige med de her informationer, de nu gerne vil have, og så kan de få det tilbage på en FTP-server, eller hvad det kan være. Så kan man aftale, at man en gang om måneden lige kigger, om der har været nogle ændringer i på adresser osv. Det er en meget simpel måde at få sat det op på. Så kan man give adgang til et online webtool, altså en portal, hvor man logger ind med et brugernavn og et password, og så kan man selv tilgå de her informationer en til en, altså slå dem op, søge på en virksomhed eller en person, og så få de informationer, man nu skal bruge, og så selv taste dem ind i sit CRM. Så har vi de her sidste to points, bullet points, som jo er, hvis man gerne vil være rigtig smart og datadrevet, og ikke mindst automatisere processer, jamen så er det den vej, man skal gå, altså integration, brug API'er. Det man skal vide, hvis det er, at man gerne vil begynde at arbejde med API'er, fordi vi har API'er, man kan tilgå, det vil sige, at man får direkte adgang snabt ned i vores database,
til alle vores informationer. Det man skal vide, det er, at det kræver nogle ressourcer fra kunden, fordi vi er ikke i Bisnode, er vi ikke data implementeringskonsulenter eller partnere, så vi gør API'et tilgængeligt, og selvfølgelig med dokumentation og så videre, men man skal selv implementere det, så man skal have nogle udviklingsressourcer, der kan gøre det her. Eller også så kan man have de her standard plugins app, som eksempelvis Siteshop har lavet til SuperOffice CRM, hvor man simpelthen bare downloader en app ind i App Store, og så har man den her adgang til data på 0,dut. Og det er jeg sikker på, at Anders han vil fortælle mere om. Så kunne jeg godt tænke mig lige at hurtigt fortælle lidt omkring overvågning, fordi en ting er at få styr på sit data. Vi vasker kundens data, vi gør data tilgængeligt for vores kunder, men data er dynamisk, og verden er dynamisk. Tingene ændrer sig hele tiden. For eksempel, hvis man har en kreditvurderingsløsning hos os, så kan det godt være, at du får kreditvurderet en virksomhed i dag, som er en eksisterende kunde, og en kunde, du vil gentage med at lave forretning med. Men der kan jo ske ændringer med den virksomhed. Det kan være, at der kommer et regnskab om 3 dage, som viser, at selskabet er på vej i graven. Det vil måske være rart at få en notifikation omkring det, før man handler videre med kunden. Så derfor så vil jeg også gerne påpege, at hvis man skal være datadrevet, og hvis man skal arbejde smart med data, og man skal automatisere processer, så er man nødt til også at kunne overvåge på dataændringer. Det vil sige, vær sikker på, at når en virksomhed flytter adresse eller får et nyt telefonnummer og alle de her ting, jamen så får man også den her data med det samme, som så man overvåger de her data. Og så vil jeg egentlig her til sidst slutte af med at sige, at hos os i Bisnode, der synes vi jo selvfølgelig, fordi vi arbejder med data. Data is our bread and butter, som vi plejer at sige. Vi synes jo, data er fundamentet for enhver forretningsvækst og udvikling. Og derfor er vores bedste råd også, hvis I gerne vil arbejde smartere, mere intelligent og mere datadrevet, så sørg for, at jeres datakvalitet er til 12-tal. Mange tak for det. Det var ordet for mig. Tak til Christian. Jeg tror, jeg har fået depeschen retur her, så den vil jeg tage. Og så skal vi snakke om en af de ting, som Christian satte lidt ord på, nemlig GDPR i forhold til CRM, i forhold til SuperOffice. Jeg vil starte med at sige, at privacy by design, men det mener vi, at alt omkring vores håndtering af privacy og håndtering af persondata i SuperOffice, det betyder, privacy by design betyder en meget bevidst og meget omfattende stillingtagen til GDPR i lignende af vores produkt. Størstedelen af vores R&D-arbejde i året op til den 25. maj 2018 var ekstremt fokuseret omkring GDPR, og det var det, fordi vi ønskede, at SuperOffice som det kundevendte system, det er, at det er der, vi håndterer de 8 rettigheder, som forordningen kræver af alle, der håndterer data i Europa. Og hvis vi kigger på de 8 rettigheder, så kan man faktisk godt se dem i forhold til den her datalivscyklus og den her reference til kunderejsen, som jeg havde indledningsvis. Det handler om, hvis jeg lige får fat på min laserpen her igen, herop til højre. Det handler om, at når man er et prospect, man er en endnu ikke eksisterende kunde, jamen så handler det jo først og fremmest om, at man har en rettighed til at skulle give sit samtykke til, at man overhovedet bliver indlemmet i noget som helst form for register. Det er retten til samtykke, det er retten til at få adgang til ens egen data, hvad ved I egentlig om mig. Når man så er blevet kunde, så er det rent faktisk også retten til at kunne få ændret den her data, retten til, at man som databehandler håndterer data i overensstemmelse med forordningen, for eksempel at man ikke behandler data i tredje lande, retten til at blive notificeret, der er et sikkerhedsbrud,
og retten til at få sin data porteret, at man har ret til at bede om at kunne få alle data omkring ens person i et dataporterbart format. Og så kan man sige, og det alle, man kan sige, at alle rettigheder gælder for så vidt hele vejen igennem kunderejsen, hele igennem datalivscyklusen. Der er bare nogle steder, hvor det måske er mere relevant end andre. Som for eksempel, når man er kommet herop og ikke længere en kunde, jamen så vil man måske faktisk gerne blive slettet, og det vil man gerne her og nu. Og det har man så også en rettighed til. Ligeså vel, at man har en rettighed til, at når en virksomhed ikke længere har noget legitimt retsgrundlag til at opbevare ens data, så har man faktisk ret til, at man automatisk bliver slettet, og det ikke nødvendigvis er ens ansvar at bede om at blive slettet. Så hvis vi kigger på de her 8 rettigheder, så prøver at koble dem til sådan et procesflow inde i SuperOffice, jamen så kan man sige, at vi starter herude med, at der er nogle nye personer, der skal registreres i TEM-system. Og det bliver så gemt baseret på, hvilken kilde, de kommer fra. Det kan være en person, der er kommet ind via LinkedIn. Det kan være et scannet visitkort fra en event. Det kan være en webform, der er blevet udfyldt. Det kan være en chat-session, der har foretaget. Det kan være, at man har udsendt en kampagne, og man har haft en call to action. Klik her for at downloade XYZ. Når de her personer så er kommet ind i CM-systemet, ind i SuperOffice, så skal man selvfølgelig have registreret, hvad formålet og retsgrundlaget med at gemme denne her persons data. Og retsgrundlaget, det fremgår så super tydeligt for hver person inde på kundens, inden for personens personkort. Og der har GDPR-forordningen artikel paragraf 6, artikel 1 fra A til F, siger, jamen det kan være, at man har afgivet sit samtykke, det kan være, at man har en kontrakt, som er retsgrundlaget, det kan være, at det kræver lovgivning, det kan være, at det er et spørgsmål om beskytte vitale interesser, det kan være en offentlig interesse, det kan være en legitim interesse, nemlig at man har givet sit samtykke, og det kan være, at samtykket er trukket tilbage. Og det skal fremgå super tydeligt inde på kundekortet, inde på personkortet, hvad der er tale om, hvad er det en form for retsgrundlag, der er gældende her. Når så personen er blevet registreret, så får vedkommende automatisk sendt en e-mail, hvor der står, at vedkommende er blevet gemt, og der vil så også være et link til en privacy statement. Og det vil sige, at i det her link og den her e-mail, der kan man gå ind og klikke på en URL på et link, og så kan man derinde tilkendegive, hvad det er for en type information, man ønsker at modtage. Er det nyhedsbreve? Er det et decideret kampagnetilbud, eller er det måske kun kritisk information, f.eks. driftsopdateringer? Og det, der så er smart, det er over i marketingmodulet, som er en del af denne her 360-graders platform, så benytter man de samme abonnementstyper for selvfølgelig at sikre, at man kun sender ud til dem, som abonnerer på den pågældende abonnementstype, f.eks. nyhedsbrev. Så er det så sådan inde i systemet, at der også er funktionalitet til denne her persondatarapportering, som jeg fremgik på foregående slide. Altså det her med, at jeg vil gerne vide, hvad I ved om mig, så send mig venlig den information. Der er der en enkelt knap, man kan trykke på, og så kan man let og enkelt få eksporteret i Excel-format, altså et dataporterbart format, viden. Eller man vil se, hvad pågældende virksomhed har stående af information, og hvad det er for en historik, der har været registreret omkring ens persondata. Og på tilsvarende måde er der også funktionalitet til at sikre den her right to be notified, at man inden for de 72 timer, som forordningen angiver, at man skal informeres, hvis der har været databrud i en eller anden form for hændelse. Der kan man bruge servicemodulet, igen den her 360-graders tankegang, til at sende en en-til-mange information til, det kan være breach at superoffice.dk, hvis det var os, der skulle informeres om, at der havde været et brud. Og så kan man med sporet link sikre, at vedkommende har læst og modtaget informationen. Så det er det bare nogle eksempler på det her privacy by design princip, hvordan det er indbygget, hvordan det kan indbygges i jeres CRM-system, i det her tilfælde SuperOffice, således at I er
godt på vej med jeres GDPR compliance. For det er også vigtigt for mig at understrege, at det er jo ikke systemet i sig selv og den GDPR-funktionalitet, der ligger i en SAM-system, som gør, at man er compliant. Det kræver ikke kun en systemtilgang at blive GDPR compliant. Det kræver i lige så høj grad stillingtagen til selve forordningen, og at man fortolker forordningen i forhold til den type forretning, man driver. Der kan være meget, meget forskelligt legitimt retsgrundlag. Nogle virksomheder er forpligtet til for eksempel at registrere CPR-numre. Det kan være bil-leasing virksomheder. Hvis SuperOffice begyndte at registrere CPR-nummer på vores kunder, så tror jeg nok, at datatilsynet vil komme og spørge, hvad begrundelsen, hvad formålet var for det. Så der er også helt klart et element her i juridisk fortolkning. Så med det vil jeg give stafetten videre til Anders, som så vil fortælle lidt om, al den her data, som vi nu har brugt en trekvarters tid på at snakke om, hvordan kan vi sikre, at den kundedata hele tiden løbende bliver opdateret, og specielt i udvekslingen med ens ERP-system. Så Anders, jeg håber, at du har fået det passende. Det kan jeg se, at du er fuld gang med at få. Og så tager Anders ordet herfra. Værsgo, ven. Sådan, tak for det, og jeg skulle lige have trykket på alle de rigtige knapper. Sådan der. Jamen, tusind tak for det, Pernille, og tak, Christian også. Jeg hedder Anders, og jeg er her fra SiteJob i dag. Og i SiteJob har vi arbejdet med SuperOffice og med integrationer og med masterdata i 20 år. Og al den erfaring har vi simpelthen omsat til en stribe af standardiserede apps og nemme at bruge apps til SuperOffice, der gør, at alt det, vi har hørt Christian tale om og Pernille tale om her med data og stamdata og masterdata osv., det gør vi til en utrolig nem og tilgængelig hvad kan man sige, måde at få koblet ind i SuperOffice. Og vores erfaring over de her mange år viser bare helt krystalklart, at hvis I har de rigtige, korrekte data, og hvis I har de relevante data, og hvis I har værdiskabende data inde i det rigtige system, jamen så kan I give jeres kunder meget bedre service. I kan sælge meget mere, fordi I har meget mere indsigt om hver kunde. Så det er utrolig værdifuldt at lave de her ting. Og derfor synes vi jo, det skal være nemt at komme i gang, og nemt at forstå, og ikke et stort udviklingsprojekt. Så derfor har vi lavet de her forskellige apps, som ligger klar inde på SuperOffice App Store, og integration er selvfølgelig den overskrift, der er for vores ting. Og det er nemt at komme i gang. Det er fremtidssikret. Du ved, vi sørger for, at den app og integration, man får sat op, jamen det er den samme, alle vores andre kunder bruger. Så der er nogle gode fordele her. Og man kan sige, ens for alle vores app er, altså, at de skaber værdi inde i jeres CRM-system fra det sekund, de bliver sat op. Så ikke noget med store programmeringer og projekter. Det er, hvis I ringer til os, så er det et spørgsmål om at vælge en app og få den implementeret rigtigt, så I kommer hurtigt i gang. Og hvis vi lige kigger på vores BizNote-app, helt oplagt lige at nævne den, jamen så repræsenterer den jo altså bare en hurtig og nem måde at få tilføjet de rigtige data ind i CRM-systemet, når vi opretter leads eller opretter kunder, for eksempel. Og det repræsenterer en nem måde, at de her data automatisk bliver holdt ved lige. Når der sker en ændring ude i BizNote, jamen så bringer vi det automatisk ned i SuperOffice, så I ikke behøver at slå op i flere systemer. Så vi bidrager kort fortalt med, at den datadisciplin og den datakvalitet, I har i jeres CRM-system, automatisk bliver overholdt og bliver holdt ved lige. Og så er der jo alle de ekstra dejlige detaljer om hver virksomhed, som vi kan bruge inde i CRM-systemet. Og man kan jo bare sige, i det hele taget, jo mere kvalitet vi maser ned i vores CRM-system, jamen jo bedre bliver arbejdsgangen i vores CRM-system, jo bedre bliver vores analyser, vores rapporter, vores tilbud, vores marketing-tiltag. Og på samme måde, som vi ligesom her knytter BizNote sammen med SuperOffice på en nem og hurtig måde, jamen så gør vi det altså også med jeres regnskabssystem.
Og der er jo igen nogle paralleller her, de helt oplagte fordele. I slipper for at opdatere stamdata og masterdata, to systemer. I kan gøre det et sted. I sikrer, at de felter, I gerne vil arbejde med, jamen de bliver automatisk overført, hver gang der er en ændring. Så der er nogle helt oplagte selvfølgelig paralleller her, også til masterdata. Men vi ser også, at når man kobler regnskabssystemet sammen med SuperOffice, jamen så er der også bare der er sådan en hel guldgruppe af oplysninger, som bliver hævet frem i lyset, i stedet for at de gemmer sig nede i regnskabssystemet. Så lad os få dem ud i SuperOffice, så der er flere, der kan arbejde med dem. Og spare utrolig meget tid ved det her, og skal ikke slå op i flere systemer, skal ikke ned og snakke med bogholderiet. Og vi gør vores sælgere meget bedre klædt på til at kunne håndtere kunderne og kunne få et overblik. Et godt eksempel her sidst på året er jo, hvis min salgschef kommer ind og siger, nå, Anders, nu er der en måned tilbage, når vi vores budgetter i år, så videre. Jeg slår en kunde op ind i SuperOffice, og der kan jeg faktisk se, at sidste år, der omsatte vi for 1 million kroner på den her kunde. Men nu her, 1. december, har vi altså kun nået 200.000. Og det er da enormt værdifuldt at kunne få det frem i lyset, så jeg måske kunne have reageret lidt før. Måske havde jeg reageret for nogle måneder siden og sagt, du chef, jeg tror altså ikke, vi når budgettet på den her kunde, fordi at omsætningstallene nede fra regnskabssystemet, som blev vist i en SuperOffice, der kan jeg simpelthen se, at vi kan ikke nå det. Og så justerer man budgettet, eller finder en anden taktik, prøver at sælge noget andet. Det var bare et lille hverdagseksempel på det. Dem har jeg rigtig mange af, men jeg prøver at begrænse mig. Lad os gå videre og se på det næste, fordi I sidder så måske og tænker, jamen hvad med vores, vi har et meget særligt regnskabssystem, der hedder Navision for eksempel. Kan man det? Jamen det kan man jo selvfølgelig. Vi bruger Economic, eller vi bruger Visma. Jamen jeg vil sige det, jeg vender den rundt og sige, vi har ikke stødt på et regnskabssystem endnu, som vi ikke kan koble ind imod SuperOffice ved hjælp af vores standard integrationer. Og hvis vi kigger på det her, Pernille også lige var inde på, så vil jeg jo sige, at sikkerhed, GDPR, men også bare i det hele taget, den tekniske sikkerhed, det er en absolut top prioritet for os. Jeres data for regnskabssystemet ligger ikke og flyder forskellige steder. Vi sikrer, at de kommer bliver overført rigtigt fra A til B, uden at efterlade nogen spor. Og det er vigtigt, og det er en stor prioritet for os. Og ligesom sikkerhed er en top prioritet for os, så mener jeg helt bestemt, at sådan en ERP-integration er og skal være en top prioritet for jer. Og jeg har faktisk forsøgt at lave en lille illustration her, så jeg måske ligesom kan se, hvad jeg mener, hvis I ikke er med på den endnu. Vi har regnskabssystemet. Det er her, vi i mange tilfælde opretter kunder. Det er her, vi har. Det kan være regnskabssystemet også mange gange, som Christian viste, som også er der, hvor stamdata, eller hvor masterdata lever og ånder, ligesom det også kan være det i CRM-systemet. Så har vi de her kundedetaljer, og vi har noget købshistorik. Og det er alt sammen noget, som finansafdelingen eller vores bogholder sidder og har adgang til. Så vi kan jo levende forestille os en flaskehals, hvis nu man som sælger gerne vil vide, den her kunde, har de betalt deres regninger, eller hvad solgte vi til dem sidste år, eller de her forskellige ting, vi har brug for i dagligdagen. Ledelsen vil gerne have en rapport. Giv os alle vores A-kunder, som har købt det. Og lige pludselig bliver finans en flaskehals, og det bliver en stor opgave for alle andre at få fat i de her oplysninger. Så selvfølgelig vil den her pil, som jeg har lavet, som repræsenterer den integration, vi jo så laver, den vil jo gøre, at alle de her guldkorn og alle de her arbejdsgange ligesom bliver helt naturligt flettet sammen med CRM-systemet. Fordi i jeres SuperOffice, der udover bogholdet også, og finans, der også skal have adgang her, så er det også her, jeres sælgere sidder og arbejder, produktionen måske endda, jeres service-team, og det er også her, hvor ledelsen sidder og får overblikket, og det er der, marketing arbejder. Så selvfølgelig skal vi have de her data ud i et system, som er mere tilgængeligt. Og et system, hvor GDPR, som Pernille lige viste, jo er en naturlig del af designet, så vi kan føle os helt rolige omkring, hvor de her data ligger. Og så kan vi jo koble alle de gode data fra regnskabssystemet, koble det til vores salgsarbejde, koble det til vores markedsføring, rapportering og hotline. Og lige pludselig får vi den her utrolige kundeindsigt, som gør, at vi kan tage datadrevne beslutninger og ikke sidde og gætte os til, hvem vi skal give fat i og gætte os til situationen.
Og en lille ekstra sådan, pointe, der jo er meget op lige nu, er jo det her også med at kunne arbejde hjemmefra. Jamen, med SuperOffice er det simpelthen så nemt lige at gå ind og stjæle, hvad hedder det, knægtens gamer-PC, og så logge ind i SuperOffice, og så arbejde videre derfra. Og så har vi alle de her oplysninger tilgængelige, også selvom de i virkeligheden stammer fra regnskabssystemet. Eller Bisnode, fordi I kan jo levende forestille jer, at når vi også kobler Bisnode på den tegning her, jamen, så skulle der meget gerne danne sig et billede af, hvordan CM-systemet og hvordan SuperOffice kan være det centrale værktøj, som hele virksomheden sidder og arbejder i, men som altså udnytter de rigtig gode oplysninger, der ligger rundt omkring os, som vi skal bruge. Jeg har taget tre eksempler med, som i virkeligheden er lavet med den samme standardintegration fra os, men den skulle meget gerne vise, hvordan hver kunde har lidt et forskelligt system og har lidt forskellige fokus på det, de gerne vil have løst. Og ude hos Nature Impact, der har de Unikonta, og i Unikonta, det er der, alt data starter. Og det er også der, alle tilbud og ordre bliver skabt. Og det var jo derfor selvfølgelig mega vigtigt for dem at få gjort det tilgængeligt ind i SuperOffice, så man også kunne holde de tilbud og ordre, der bliver lavet i Unikonta, holde dem op imod de andre aktiviteter, vi har i SuperOffice. Så Nature Impact, det var rigtig meget med tidsbesparelse, vi kan kun slå op i et system, og de data, der ligger i de rapporter, de dashboards, vi ser i SuperOffice, jamen, de er baseret på facts. De er baseret på hvad der reelt er omsat for, og hvad der er tilbudt. Og selvfølgelig lidt samme historie med Collectia, men den sjove detalje her er for mig, fordi jeg er en nørd her, så det er lidt interessant, at de har deres helt eget kundesystem, som de har bygget i en SQL-database, og den indhenter data fra deres hjemmeside og deres ERP-system andre steder fra, og den har vi jo så på samme standard med ind i SuperOffice, så de data også er tilgængelige, selvfølgelig, og gør det synligt. Detaljer, der før krævede 2-3 forskellige opslag i 2-3 forskellige systemer, de findes nu tilgængelige i SuperOffice. Og vores venner ude hos 3x34, hvor vi, hvad kan man sige, vi flytter viden, der var gemt nede i deres regnskabssystem. Vi transporterer det ind i SuperOffice, så arbejdsgangen, der før var Excel-ark, der skulle dannes, og der tog mange timer at lave, det er bare et enkelt klik væk nu. Så der er en masse manuel arbejdsgange, der er det her med at bringe de rigtige data frem i bevidstheden. Det er, hvad kan man sige, det der er ens for de her kunder, men som I kan se, har vi gjort det lidt på forskellige måder, men med samme standardløsning. Og hvis jeg lige må bare fremhæve et par af de gode ord, som vi får med her, så, og jeg har lige understreget de vigtige ting her, vores pipeline er altid korrekt. Altså jeg bliver simpelthen så glad, når mine kunder siger sådan nogle ting her. Og vores kunder er altid korrekt, og hvad hedder det, vores dialog med kunderne er altid korrekt og velinformeret. Og det er simpelthen, fordi de har de her ting tilgængelige i SuperOffice. Og hvis vi kigger på 3x34, noget der før var tidskrævende og besværligt, og jeg mener, vi regnede os frem til, at salgschefen derude kunne bruge op til 10 timer om måneden alene på den her ene salgsrapport, der skulle laves i et Excel-ark. Og den salgsrapport bliver altså dannet løbende hver dag nu, fordi vi står og føder det ind i SuperOffice. Og det er også det, hun siger her. Nu er det bare nemmere at tilbyde de rigtige produkter. Vi ved, hvad der skal sælges, og med et tryk på en enkelt knap. Det er... det er altså det, vi gerne vil. Det skal være nemt, det her. Det skal være sjovt, og vi skal have nogle gode arbejdsgange i dagligdagen. Vi skal ikke slå ting op i 5 systemer. Vi skal ikke sidde og svede over Excel. Det skal være nemt og sikkert og godt inde i SuperOffice. Og det er det, vi tilbyder med vores standardintegration til SuperOffice. Så hvis jeg lige skal runde op de ting her, så vil jeg vil jo rigtig gerne, det vil vi alle sammen gerne, men jeg vil også gerne hjælpe jeres forretning med at blive mere datadrevet. Og det kan vi simpelthen ved at automatisere og digitalisere og automatisere de arbejdsgange med data. Og vi vil gerne sikre, at jeres masterdata på nem måde er fuldstændig ens i de systemer, det skal være ens. Så vil vi gerne fremhæve nogle detaljer, I ikke havde før. Giv sælgerne nogle flere værktøjer. Giv hotline en hurtigere mulighed for at kunne svare på ting. Og det gør vi jo også på den måde. Og så med at automatisere frem for manuelle processer, sparer vi tid. Og så oven i hatten, så gør vi det nemt at arbejde videre hjemmefra, når der er brug for det i perioder. Og udover lige mine kontaktoplysninger her, så var det faktisk ordene fra mig. Jeg har lovet, I får et link til alt det her bagefter, ved I godt, på mailen. Og jeg har lovet lige at gå videre til den sidste slide her, og så sige ordet er dit, Pernille. Og tak fordi jeg måtte være med.
Tak for det. Jamen, jeg håber, at, at det sidste, den sidste times tid har givet et indblik i, hvordan vi kan få rigtige og relevante opdateret og ikke mindst GDPR-compliant data ind i et CRM-system, så man kan optimere på det og have datadrevne beslutninger og få en større datadisciplin kvæg denne her automatisering, som kan ske på en række forskellige fronter. Jeg vil lægge op til spørgsmål i chatten, hvis der er nogen, og hvis der ikke er nogen, så vil vi naturligvis bare sige tak for i dag og ønske jer en dejlig 1. december. Så måske er der nogen, der kan informere mig om der er nogen spørgsmål ude i chatten, Jeanette eller Gitte. Og jeg vil også sige, at vi stopper optagelsen her.